Lad os se, hvad der er derinde i dag. Hej alle sammen. Og i dag så skal vi møde en pige, der hedder Cosette. Og hun er en meget fattig pige. Og hun har en sådan en drøm om at være oppe i slot, oppe i himlen. Og der har man det nemlig rigtig, rigtig godt. Og nu skal vi høre, hvordan hun har det. Dring! Hej, vi ses i morgen.